sjov. Fri abort! Fri abort! Kør mig tilbage til toget, jeg skal tisse! Oh, take it easy, ma'am. Hvorfor snakker de så underligt? Because this is America, ma'am. Landet, hvor gaderne flyder med mælk og honning. Adder, hvor ulækkert. Kør mig tilbage til toget, jeg skal tisse! Det kan de jo ikke. De skal jo på plejehjem her i byen, ikke? På plejehjem? Ja, på plejehjem. Det er deres kære familie jo sørget for. Jamen, så kan jeg jo ikke komme i kontakt med dem. Nej, lige præcis derfor. Afgang! Jeg vil med! Jeg vil med! Ah, hold nu kæft. En fremmedsteg af toget! Jeg så for en Yankee-bar! Jamen, du godeste! Hilden! Folk, de har spurgt i øst og vest, hvor jeg mund kommer fra. Og de har også spurgt min hest, men den gav intet svar. Nej, den gav intet svar. Stivræk er mit navn, kommer fra Frederikshavn. Ligger lidt nord for Aalborg, fik i den. Stivræk, han er stor, har du et spillebord, så vil jeg gerne spille med din mor. Så vil jeg gerne spille med din mor. Det er Stiverik. Er det det? Ja, ja. Den tror jeg lige, jeg må have lov til at tykke lidt på. Howdy, man! Howdy! Hvad hedder den her by? Den hedder Asshole City, mester. Ja, det er verdens røvhul, selvom han ikke sker en skid. Ja, det passer mig glimrende. Jeg trænger til lidt arbejdsro. Hands up, eller boxes down! Oh nej, dit røveri! Så gør du noget, Stiverik! Ja, det kan han ikke. Han er stiv og skræk. Oh, se ham, han har taget sit klone hjern frem for at tvinge mig til at tale. Nej, jeg har ikke. Oh. Ah, bare rolig, mand. Jeg skal nok beskytte dem. Men husk, at de der ej. Au, oh, for... Oh, han vil bo det ind i mig og blive ved og ved og ved. Nej, jeg vil ikke. Oh. Det kunne jeg da aldrig drømme om. Jo, lige til jeg bryder sammen og tilstår, at jeg har $10,000 på mig. $10,000? Hvor? Come and get them. Jeg har dem. Jeg har dem i mine trusser. Plus det løse. Hvor længe har de ligget der? Du har jo gået og stukket lidt til side. Til side? Ja, lad os sige et par måneder. Så er det sorte penge. Jeg skal tisse! Ja, så tister. Nej, mine penge bliver våde. Oh. Okay, så kører vi. Kom så. Nu har jeg tisset. Vil det sige, at vi godt kan blive? Nej, jeg skal også lave pøller. Ja. Hurtigt! Ja. Hurtigt, det går galt! Ja. Hurtigt! Nu er det sket. Stop! Du bliver der, fremmede. Stiverik, hæ? Ja. Kommer fra Frederikshavn, hæ? Ja, det gør jeg. Gik du også i skole der? Ja, det gjorde jeg. Jeg var stiv i regning og stiv i dansk. Ja. Men da jeg så også blev stiv i svømning, blev jeg smidt ud af skole. Ja.
løgnhals. Hvad siger du? Jeg siger, du er fuld af løgn. Nej, det er... Jeg gik selv i skole i Frederikshavn. Gjorde du det? Ja. Ej, jamen, der er vel andre skoler i Frederikshavn? Nej, der var kun én skole. Og kun én klasse. Det var arbejderklassen. Og vi knoklede fra morgen til aften, og der var ingen stiverik i min klasse. Nej, men det er fordi, at dengang var jeg kendt som Stiverts søn. Hvad? Der vil ikke Wolfgang Amadeus Rosenbaum Stiversen? Jo, nej. Og jeg skulle tage meget fejl, hvis det ikke er Ingolf von Mauritius Wedendahl Jensen. Ja, det var min sidemand. Ja, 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 det vil jeg sgu godt holde dog op med. Det vil jeg da godt. Ja, ja. Men hvem sad han ved siden af? Mig! Nemlig! Ja. Og du hedder... Nu kan jeg huske det. Det er Lorte Albert. Ja, det er! Hvad er Lorte Albert? Jeg hedder ikke Albert længere. Nå, du gør Lorte Albert! Nej, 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 jeg har fået foretaget navneforandring. Har du fået foretaget navneforandring? Ja! Nu hedder jeg noget med gun. Lortegun? Ej! Næh, du! Nu hedder jeg Gunbrit. Gunbrit! Gunbrit! Vestens dyreste frisør. Jeg har først en tid om et halvt år. Er du frisør? Ja. Mm-hmm. Er du så også... Hvad? Du ved... Nå, ja, det er typisk, mand. Tænk at blive beskyldt for at være bøsse, bare fordi man kun kan lide at gå i seng med mænd. Godt ord igen, Gunbrit. Men i min fritid, der er jeg altså gone man. Og så er det med denne her på Up Little Hands. Ja. Up Little Hands. Ja. Kom så alle sammen. Up Little Hands. Up Little Hands. Ja, ja, jeg er oppe. Lille Hans. Også fra Frederikshavn. Nej, nu har jeg sgu da aldrig. Det er godt nok en lille verden, hva'? Ja. Stiversen. Ja. Nej. Lorte Albert! Ja, vi har fået foretaget navneforandring. Nå? Jeg er Stiv og Rik. Aha. Gunbrit. Ja, Hans. Vi er her alle sammen. Vi er her alle sammen. Nej, hov. Vi mangler en. Vi mangler Harry. Ja! Harry? Ja, ikke den Harry. Appelsen! Der kommer nogen! Ja, det der er i hvert fald ikke ham. Ham der har da vist en lille fjer på, hva'? Etingbul! Etunga, og har de med lang tagsvær her? Det forstod jeg ikke. Jeg håber, det er noget med hans tanker. Jeg taler deres sprog, men... Hvad siger store sitting bull? Hold kæft med det sitting bullshit, jeg bare får tus i halsen. Der var du jo! Jeg kunne slet ikke kende dig, Harry, med alle de fjerde. Det er lige før jeg lægger det, ikke? Nej, er det ikke mærkeligt? Tænk, vi er alle fire fra Frederikshavn. Ja, yeah. Yeah. Men der er der ikke en eneste af os, der taler jysk. Jamen, nu er vi jo ikke fra selve Frederikshavn, vel? Nå, nej, det... Hvor er det godt at se jer, dreng. Yeah. Hvad med dig, Hansemann? Hey. Du er da sammen med hende der, Columbine. Ja, hvem var ikke det? Hvad fanden mener du med det? Rolig, Hans, rolig! Det var bare for sjov. Nej, det var det sådan set ikke. Nej, nej, se det løgn. Har hun svigtet dig, Hans? Er det der i vejen? Hvad? Hey. Du siger jo ikke i pip-hans. Jeg kan... Du kan ikke rigtig komme ud med det. Nej, Forhuden er for snæver. Guten dag, ej, mand. Nej, det er for følsomt. Ja, ja. Jeg savler.
Nej, jeg gør ej. Nej, jeg savner. Jeg savner. Ja. Savner hendes dejlige lille fistelstemme. Ja, også den lidt. Ja, men hun tog sig en spiller. Ja, det kunne vi alle sammen skulle godt trænge til. Ja, vi kusser. Ja, vi kusser. Ja, de kusser. Drenger, I misforstår mig. Hun tog sig en gambler. Nå! Jeg kunne synge om det i timevis. Jamen, så gør det, Hans! Ud fra Frederikshavn drog jeg og min pige. Hun hed Columbine, hun var vidunderlig. Hendes hår var lyst, og barmen den var stor. Men hun lå i med alle matroserne ombord. Det var drømmen om lykke. Men hun skede mig et stykke. Hvad gør jeg nu? Mine nerver de flosser. Oha, oha. For hun tog mine penge og stak så af. Vi kom til New York og rejste mod nord. Og til Alaska. Jeg skulle grave guld. Forventningen var stor. Men så svær det, når jeg gik. Kom mindene forbi. De fik slukket tørsten i hendes mejeri. Det var drømmen om lykke. Oh, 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 oh. Men hun skede mig et stykke. Hvad gør jeg nu? Hun fortryder det næppe. Uha, uha. For hun ville jo rejse og stak så af. Ud fra Frederikshavn jeg og min pi. Drømmen er forbi, drømmen er forbi. Du er lykkelig, og alt er forbi. Columbine var så vidunderlig. Drømmen er forbi, drømmen er forbi. Du er lykkelig, det er forbi. Forbi, pludselig kom en gambler forbi. Columbine smilede og tilbød ham logi. Og han spillede kort, han spillede musik. Jeg kunne ikke vide, han også spillede kinaskak. Det var drømmen om lykke, oh, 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 oh. Men hun skede mig et stykke, hvad gør jeg nu? Han stod klar i kulissen, oha, oha. Da hun viste ham vejen, og de stak af. Hansemand, op med humøret! Ja, det endte jo heller ikke lykkeligt for Columbine, vel? Hun forlod også mig. Hvad? Nå, jeg siger, nu forstår jeg det hele. Det gør vi også! Det var dig, hva? Gambleren Stiverik. Jeg kan jo lige så godt indrømme det, Hans. Men hvis det kan gøre dig glad, så stjal hun også mine penge. Så. Du er i din fulde ret til at udfordre mig til duel. Jeg kan ikke slå dig ihjel. Kan du ikke slå mig ihjel? Jeg kan ikke slå dig ihjel. Du er en del af ham selv. Åh, hold kæft. Men der er ikke derfor. Nå. Nej, jeg er medlidenhed med ham. Sådan en fedt spiller. Må Jarl være Friis Mikkelsen? Rolig, rolig, dreng, rolig. Kan I ikke høre det? Her står vi kun mænd sammen, og hvem er det, vi alle sammen taler om? Hvem er det, der har snydt os alle? Amdi Petersen. Ja! Ja! Ja, men udover ham, så er det kvinder! Hold dog op, hej. Jeg troede, der var høj rejsning i sådan et indianertelt. Det var det sådan set, ikke? Nej, det er typisk. Det er sgu ikke noget at grine af.
Ja, undskyld, drenge, men det er en sørgelig historie. Ja. Et godt råd til alle mænd. Ja. Forelsk jer aldrig en pige, der hedder Mary. Jeg kom til Amerika, for jeg skulle slå mig løs. Men jeg blev forelsket i en indianertøs. Hun hed Mary, og hun sagde, hvis du vil være min mand, så køb et indianertelt, så ser vi tiden an. Nu må han bo i indianertelt, den arme mand. Kom nu ind i min tipi, Mary. Kom nu ind i min frau. Min frau, dette lejerliv er hårdt for Harry. Jeg er jo født i Frederikshavn. Min kærlighed er Mary. Det gør mig skør. Kom nu her ind i min tipi, Mary. Det er lige før jeg dør. Se, det var sådan, det startede, og nu sidder jeg så fast. Jeg er klar med lille Mary, hun har ingen hast. Hun sagde, du må købe dig en brydelse af fjer. Jeg håber, at det hjælper, for jeg kan sgu ikke mere. Nu må vi håbe, at det hjælper, før han eksploderer. Hold kæft, hvor er det smukt, drenge. Tak. Kom nu ind kom i nu ind. Min tipi, Mary. Det kunne gøre mig så glad. Så glad. Jeg skal give, jeg skal give boller i kar. Boller i kar. Og lidt rødvild og biksemad. Biksemad. Jeg sælger min Ferrari. Sig nu, ja, min slut. Kom nu her ind i min tipi, Mary. Jeg trænger. Han trænger. Jeg trænger. Han trænger.